Jo, og så sagde Trina, ja, i morgen skulle vi have sushi, det kan hun godt lide, så det kan jeg godt lide. I morgen skal jeg have sushi med Trina. Hvornår skal jeg have sushi? Det, nå, ja. Hej alle sammen og velkommen til den video. Han vil så gerne lægge makeup på mig, så jeg var sådan lidt okay. Ja, og jeg må ræde dit hår. Du må... Sådan der, så fortsætter du din video. Hvad fortæller du? Okay, nu ligner jeg bare fætter et fra Familien Adams. Hvis du kan få mig til din Kylie Jenner, vil det være super. Okay. No more god tears. No more god damn snacks on this motherfucking plane. Så gør vi sådan her, så skifter billedet. Så skifter billedet. Til hvad? Har du ikke allerede pudret, eller hvad? Jo, jeg har pudret på i forvejen, fordi jeg har været ude at spise, og jeg lige snydt lidt. Men Tilbe, det er jo ikke der. Det er jo øjenskyg. Hold nu op. Hvad er det, du putter på? Pas. Contour. Contour. Jeg putter det her pudder i hovedet på en pudder. Er du ved at træne klar til ferie? Ja, det er jeg. Det her, det har jeg, hvis folk de donerer på kanalserne. Det er dejligt, bedste far. Det er dejligt. Det er jo sådan her. Hvis man bare lige sørger for, man kan godt ramme lidt ved siden af. Så er ikke noget ind, hvor du fik ikke kan klare. Jeg synes, det er fedt, det der. Ja. Jeg synes godt det er pænere, at dine øjenbryn er sådan der. Så tager jeg eyelineren her. Ej, hvor jeg ryster. Man må godt røre ved hovedet her, ikke? Jo. Whoopty. Wow. Ej, en flot streg, jeg fik lavet der. Hun har ligesom sådan nogle, du ved, sådan nogle streger op her. Kan man se, du ved, for at hun markerer hendes kæber. Ja. Kylie Jenner, hun skal jo, hvad er det med Kylie Jenner? Hun skal jo til julefrokost. Så man må godt komme sådan her, der jeg vundt dig øl eller to. Okay. Kan man gøre sådan her? Jo. Ja. Det er også en Kylie Jenner gør, har jeg set. Meget mere naturligt. Du kan se, at du kan rigtig se din kinder. Okay, det var meget langt ned, men det, men Kylie, hun er også træt nogle gange. Ja. Det der, det kan jeg finde ud af. Ja. You know, if you don't go wrong, you never try it alone. Er det ikke, som man siger? Jo. Og så er det næste dem. Det må jeg aldrig lægge på Trine. Hvor har du så hvide tænder, når jeg ikke har? Fordi jeg børster dem. Ej, det er rigtigt, jeg børster ikke tænder. Nej. Børster. Ej, det her, det bliver skide godt. Fuck, hvor jeg er glad for, at jeg ikke er en pige. Hvad for bevæger dig? Hvad bevæger dig? Hvad viser det? Ja, jeg kan se, du mangler noget lige. Ja, der mangler noget. Det. Der. Ja, det var lige det, og der gjorde det. Og så, hvorhen er det, man bare siger, er det lige? Okay. Kan vi fjerne det? Jo. Lige præcis. Hvad skal det forestille? Det er før du forestiller mere, så man kan se din mund. Fuck, du er egentlig meget hård. Det synes nok, det er dit eget. Tak. Så tager man her, fra man første hår her. Det er julefunks. Det er traditionsspinderi. Er det ikke genialt? Det er ikke nemt, det er genialt, men... Hvis du gerne vil til julefrokost, du gerne vil se lidt trashy ud og lukke alle drengene hen, jeg lover dig, du går ikke alene hjem, hvis du ser sådan her ud. Sådan der. Jeg ligner en af de der vimmer fra The Cringe. Længere løgn. Betty Lou. Du er Kylie Jenner, hvis du har været med i... The Cringe. Ja. Og så er du bare helt andet. Så. Så gør du sådan her. Oh, ja. Tusind tak, fordi I har set med, og tak til... Eller jeg ved ikke, hvad man skal sige, men tak til Mathias, fordi han gad at være med. Vil du lige komme og sige farvel? Ja. Det her er sådan, man laver en hår til, hvis man skal til julefrokost, eller man er kommet hjem fra julefrokost. Ja. Nå, og husk, der også ligger en video med mig og Mathias over på Mathias' kanal, hvor vi smager på en masse Disney-ting. Og husk at gå ind og abonnere på Mathias også, fordi han laver skøre ting. Ja. Faktisk mere skørt end det her. Ja, jeg ved ikke, om jeg laver noget af den her. Vi kan se og finde ud af, hvad jeg må få trænet. Og så like den her video her, hvis jeg skal lægge makeup og lave hår på ham. Jeg henter lige noget i kælderen. Den var dårlig. Vi har faktisk samme hårfarve. Ja. Mit det er mere koldt end dit. Ja, det er det faktisk. De siger, at musen er pænt til mig, så synes jeg også, det er pænt til mig. Og til Trine siger, nej. I morgen skulle jeg være ude og drikke med mine venner, men det siger Trine ikke, jeg vil. Nå. Så
så jeg bliver hjemme. Det tvivler jeg på, at Trine har sagt.